Og velkommen til den her unboxing video. Vi har modtaget en sponsoreret pakke den her gang, jeg gerne vil unboxe. Jeg har jo to piger, og mine piger elsker det der nede i. Det er fra Beautiful Copenhagen, og det er sløjfer. Lad os lige se her. Der er endda hårbøjler. Der er sådan to rigtig flotte hårbøjler her. Og så er der ellers de sejeste ting. Prøv at se, de har endda også lavet. Skal jeg se, om jeg kan finde den. Der er hårlestikker med sløjfer på. Der er simpelthen så kære her. Det er min pige, jeg ikke hører i baggrunden. Så har de lavet sådan nogle med rigtig flot glimmer på her. De er simpelthen så kære. Vi elsker simpelthen alle de her sløjfer her. Lad os lige se, om der var flere. Der er også en med sådan en slags bronzeglimmer her. Og sådan lidt mindre. Det tror jeg var den. Så har de lavet selvfølgelig bare helt klassisk super smuk sløjfe i den her lidt store størrelse her. Så har de lavet sådan en anden slags, jeg ved ikke, man skal sige, sådan en lidt klassisk sløjfe her. Og en lidt mere sådan lidt enkle, små flotte sløjfer her. Der er både med dobbeltlag og med enkeltlag her. Der er sådan lidt forskellige. Så har vi også fået en små bitte sløjfer her. Og på de små er der faktisk også stof på bagsiden. Sidst men ikke mindst, så har de også lavet blomsterklemmer, som jeg simpelthen også synes er de kæreste. Så prøv lige at se her. Vi har simpelthen været så glade for dem. Og jeg kan faktisk ikke vente til at skulle bruge den her flotte sløjfehårlestik. Og jeg har faktisk også haft denne her på. Jeg ved ikke, om I synes, det er okay. Men ja, jeg tænker godt, det kan gå til en voksen. Det her det er simpelthen sponsoreret indlæg, fordi at jeg har været så heldig at få de her sløjfer til pigerne, så vi kan prøve dem og se, hvordan det fungerer. Men indtil videre kan vi kun give et thumbs up. De er simpelthen de smukkeste, smukkeste, smukkeste sløjfer. Så jeg synes, de skal gå ind på Beautiful, måske lige se. Beautiful Copenhagen her. Jeg skal nok lige putte et link nede i beskrivelsesboksen til, hvor I kan finde dem. Hop dog lige af og kig på dem, fordi de er helt klart værd at tjekke, hvis I har piger, der også har hår og godt kan lide at blive pyntet, så er det her vi har været for her. Men igen, tusind tak fordi I tusind tak fordi I så med på den her video. Tusind tak fordi I deler vores video og vores YouTube kanal. Vi er glade for at I ser med. Husk at give os et like, og abonner også lige på vores kanal, og endnu bedre, bare se med en anden god gang. Vi ses næste uge!